ben der. Og så få lidt fat i højre tøj, så retter du ham op der, ja. Det var bedre. Altså jeg vil gerne nu, at han ligesom for eksempel flyttede bagparten lidt mere, ikke? Jo. Men det der var galt for dig, det er, at det er tøjene. Ja, at hvis du får for meget fat i højre tøj, eller venstre tøj, så bøjer han hovedet. Så bøjer han bare hovedet den her vej, og så er du ligesom lige vidt, ikke? Ja. Så det du skal, det er, at du skal støtte op med den her. Og så skal du finde balancen med, hvor meget du skal have fat i den her, og den her. Og så skal du have benet godt tilbage her, og så bumper den her. Og så lige makker ham op her. Sådan der, og så bumper den ham der. Og så bare frem med venstre. Så læner ned og over benene. Det er ikke god afdeling her. Så kan det sgu aldrig. Det kan lige blive irriteret. Men altså, det skal man lige prøve nogle gange med ham. Ja. For at lige at få styr på det, ikke? Men prøv lidt af barrieren i hvert fald, fordi så har du den til at hjælpe dig. Fordi den anden side virkede rigtig fint, men det kan også være mig, som... Det tror jeg. Han forstår ikke lige helt, hvad det er, du vil. Ja. Og så bliver han sådan lidt fjumret. Ja, for det er faktisk den side, han er bedst til spænsten, det er at gå den vej. Ja, så får du fat i venstre tøj nu, og så bumper du ham med... Sådan her, ja. Så bumper ham lidt hårdere. I stedet for at holde benet ved, så bum, og så højre ben frem ved jorden, der ved skulderen, hold skulderen. Ja, det er bedre nu. Så er det i hvert fald lidt af det. Sådan her, nu begynder det at være. Nu begynder det at se bedre ud. Og jeg må også gerne til dyrlægen her. Faktisk dyrlægen med min kat. Var hun hundekatten? Nå, var hun? Hun var gået, der var gået infektion, og så hun prøvede faktisk med graven af ting, og det tænkte jeg, at og var hævet op, når man skal en anden dag løs for, om hun har fået noget prøve. Men så har vi det som kender. Er det noget, man kan tage på dyrlægen så? Det er det ikke, fordi Sikkert ikke, nej, fordi det hun sagde, det er, at det gennemsnit, der kan altså opstå komplikationer. Men det, som han siger, det er, at hvis det bliver nødvendigt, så kan jeg gå og ringe til dyrlægen, og selvfølgelig til dyrlæger. Så jeg kunne da til også de plejer at være ved det her og sørge for, at jeg tager jo ikke fuldt pris for det. Så tager de lidt på, kalder man det, de plejer at sige, at så det skal tage fuldt pris, fordi selvom de jo ikke nødvendigvis er skyldige i det, så ligesom det er lidt, ja, det er lidt